Det her, det er Mads og Monopolet Afterburner. Klokken, den er... Nu kigger jeg på min ur, jeg ikke har mødt, den er lidt over 12. Ja. Og vi er lige gået ud af studiet. Vi er derinde, og her sidder så Søren og Hella. Er der noget, det er opsamlingshit, det her, Hella, er der noget, du mangler at få sagt? Ja, nej, der er noget, Jan mangler at få sagt. Jan mangler at få sagt det med hende, der var i Frankrig, med Sandra. At hvad var det nu, vi snakkede om, at hun faktisk burde komme tilbage, fordi at hun hvad? Fordi at hun har... Undskyld, Sandra, men du er suttet på det danske uddannelsessystem og lærer spansk filologi eller jordbrugsvidenskab eller religionsvidenskab. Nu kommer du hjem, og så betaler du lidt tilbage på den uddannelses-ting, du har, og måske videreuddanner dig inden for det felt der. Det er godt for din datter. Du er jo oven politikeren her. Pligt og rettigheder. Ja, præcis. Pligt og rettigheder. Kom hjem af den årsag. Ja. Kraftedet kom hjem og betaler lidt tilbage af det, og du har suttet på det danske system der. Og så finder, og det der eksem, det løser sig måske ved rent faktisk at komme hjem og få en nyttefunktion. Og det leder mig hen til, at det er fuldstændig rigtigt, fordi en af de kedelige ting, vi er opdraget med, som viser sig at være sand, og det er det kedelige ved mange af de ting, man har fået at vide som barn, det er, at man skal vaske hænder, når man er på toilettet. Ledegang er roden til alt ondt. Og derfor vi kommer til at lyde som hendes mor. Præcis, fordi det var det. Og det er sådan her i verden, at man løber væk fra sin mor. Til sidst har man været hele vejen rundt om jorden. Og så kommer man hjem igen, og så er man blevet et helt menneske. Men man står faktisk næsten altid nogenlunde siden af sin mor. Søren Rasted, de her to, de kan jo få et lille smil på læben over, ligesom at lave en afterburner her med noget politisk halløj. Kan du gøre det her endnu mere alvorligt? Ja, det er jo sjovt med jeg kan ikke huske, hvad det var. Hun var teolog og med spansk. Spansk og religionsvidenskab. Spansk og religionsvidenskab. Og det går jo ikke så godt for kristendommen herhjemme i forvejen. Det er en udsat forretning her. Så det kan godt være, at man skulle prøve at overbygge den på en anden måde. Ja. Med noget videnskab måske. Ja. Er der ellers noget, som har gjort indtryk på jer i dag? Jeg ved godt, vi sidder vi ofte siger det, men jeg synes virkelig, var det et rigtig godt program i dag. Fordi vi havde sådan de små vinkler på mange forskellige ting. Det var ikke de der, jeg har tabt 5 millioner kroner i lotto, og nu har jeg... Det her, det var en fyr, der havde givet en avis ud til en mand i rullestol. Det er de små vinkler, som fylder meget i Jakobs liv. Det var, jeg synes, emnerne var rigtig gode i dag, og jeg synes, vi kom rigtig behændigt og morsomt rundt, der var mange af dem. Jeg vil bare afslutte med at sige, at mange af de her dilemmaer, vi har haft i dag, handler jo om, at vi er gode til at snakke sammen, og hvis vi er gode til at kommunikere det ud, at forventningerne bliver stillet overens, så når vi rigtig langt. Og jeg synes, den der med hende, der havde en gave til 300 kroner til gode, er et godt eksempel på det. For det fylder for meget op i hendes hoved. Hun skal tænke på verden på en større måde, end det hun gjorde. Søren. Det var de store briller. Søren, her. Du er virkelig smuk, Søren. Jeg har bare siddet og tænkt på det. Det fik jeg slet ikke sagt. Men må jeg ikke sige en ting, fordi jeg synes også, det er rigtigt det der med, at det var små dilemmaer. Men det var det små i det store, fordi det viste sig jo, at der var et tema, som handlede om at give slip. Om at give slip på den der nidkærhed omkring, at millimeterdemokrati, og jeg har ret til, og de har ikke betalt for avisen. Og så ligesom hæve sig lidt op med en lille luftballon, kan det være, elevator, hvis man er lidt mere prosaisk. Kran. Og så kigge ned på sit liv, og kigge ned på andre mennesker, og så finde ud af, at det hele, det er ikke så farligt, hvis vi lige... Så hælder lidt tryllestøv ud over det hele. Du skal lige kigge i kamera 1. Det er godt. Tak for det, og tak fordi I kom og sørgede. Du var virkelig smuk. Ja. Virkelig smuk, det synes jeg. Og prøv at se hans til. Ej, de er der. Gå ind på DR Monopolet og stem på den smukkeste mand i Danmark. Der er kun én mand. Det er kryds og Søren Rasted.